så er det mig en stor glæde at byde rigtig hjertelig velkommen til Arkens Radio og programmet Vejen gennem Bibelen. Her i studiet er det Erik Sundgaard. I dag vil jeg en skydstofte begynde på en gennemgang af 1. Samuels bog, og i dag er det de første 10 vers. Det står side 247 i Bibelen. Men inden da, to sange, en fællessang, han tager ikke glansen af livet, og bagefter refleks kærlighedens gave.